Ich spreche Deutsch. وخا شو هاي؟ يو ابلو اسبانيول. انا اتكلم اللغه العربيه. Je parle en français. Ich spreche Deutsch. Oui, ejo eso tomon. Я говорю по-русски. Io parlo italiano. También hablo español. انا اتكلم قليلا اللغه العربيه. Io parlo italiano. Min historie med spansk, det er, at jeg tilbage i, hvornår har det været, da jeg var 28-29 år, der flyttede jeg til Madrid, havde en spansk kæreste og skulle så ned og bo med hende. Og ned og arbejde for McKinsey, som jeg arbejdede for på det tidspunkt i København, ned og arbejde for dem på deres spanske kontor. Og så tog jeg 3 måneders orlov for at lære spansk ret intensivt. Så det var både det, man kalder pillow talk, fordi jeg havde en spansk kæreste, men det var også meget intensivt med 4-6 timers undervisning hver dag. Og efter 3 måneder, der kunne jeg faktisk så begå mig på spansk, også på et professionelt plan, nogenlunde. Jeg er jo vokset op i Danmark, og altid boet i Danmark, men min far han begyndte at tale spansk til mig, da jeg var helt lille. Så jeg er altid vokset op med at høre 2 sprog. Men i og med, at jeg altid har gået i skole i Danmark og haft venner i Danmark, så taler jeg dansk bedre, end jeg taler spansk. Altså jeg tænker i hvert fald altid på dansk. Da jeg startede i gymnasiet, valgte jeg spansk, for ligesom også at få det grammatiske med. For jeg har egentlig altid kun fået det ind gennem øret. Så jeg synes egentlig, jeg kunne godt lave alle mulige grammatiske vendinger, men jeg vidste ikke, hvorfor jeg lavede dem. Jamen jeg valgte kinesisk, fordi badminton er en kæmpe sport i Kina. Jeg havde allerede været i Kina rigtig mange gange, da jeg gik med den her tanke om at lære et nyt sprog og lære kinesisk. Og så tænkte jeg, badminton, kæmpe sport i Kina, stort potentiale også for sponsorer og sådan noget, der ville synes, det ville være interessant. Og samtidig så er der rigtig mange gode badmintonspillere, der kommer fra Kina, så det var helt oplagt, at det skulle være det. Jeg tog til Paris for at komme hen på en læreplads i det danske hus på Champs-Élysées. Jeg kunne stort set ikke et ord fransk. Jeg kunne selvfølgelig de små ting, men jeg tog spansk i gymnasiet, så jeg var sådan rimelig empty-handed. Så jeg hoppede bare ind i det og prøvede ligesom at tage den på gefylen, som man siger. Jeg skulle have tysk allerede i 5. klasse, hvor jeg synes allerede, jeg var dårlig til dansk, og jeg var dårlig til engelsk, så jeg kunne slet ikke finde mening i, at jeg også skulle til at have tysk. Så jeg gad ikke, og jeg deltog ikke i undervisningen. Jeg synes, det var et lortesprog. Min skole bliver kontaktet af en caster, som skal bruge en skandinavisk skuespillerinde til en rolle i den her tyske tv-serie. Og så tænkte jeg, det kan jeg da sagtens. Jeg har da haft tysk på et eller andet tidspunkt i mit liv. Det kan jeg da godt huske. Så derfor så vælger jeg så at søge rollen. Og så kommer jeg ned til en casting i Tyskland, kalder de. De kalder mig simpelthen til casting. Og så går det ligesom op for mig, at jeg ikke kan sproget som sådan. Jeg tror, jeg kunne ich bin du bist, er sie ist, ist. Og det var vist det. Efter gymnasiet, der tog jeg på en sommerlejr, hvor jeg mødte en taiwanesisk pige. Og hun inviterede mig til at komme til Taiwan og besøge hende. Så efter et par uger, så skulle jeg faktisk til Australien på en tur, hvor jeg så valgte at svinge forbi Taiwan og blev helt forelsket i både hende og landet. Jeg har altid haft flair for sprog på den måde, så det blev bare naturligt for mig at tænke, så skulle det lige være sprogforsøgsuddannelsen. Og så blev det sprogforsøgsuddannelsen, fordi jeg også har nogle arabiske forældre, som har præget mig i den retning. For mig startede interessen for Rusland temmelig tilfældigt. Jeg var på besøg hos et familiemedlem i Paris, som er gift med en russisk kvinde, som nok mente, at jeg kunne have godt af lidt russisk kultur. Hun lærte mig alfabetet og sagde, at hun syntes, at jeg skulle prøve at flytte til Rusland. Bare lige at opleve det. Og det gjorde jeg, og det ændrede simpelthen mit liv og mine prioriteter. Så jeg lærer italiensk, fordi jeg skal synge meget af mit repertoire på sproget. Så selvom man ikke behøver at kunne tale det flydende, så er det ret godt. Jo bedre man kan det, jo bedre. Jeg lærer italiensk, fordi som repetitør skal man også coache sangerne i det, de synger. Og man skal faktisk helst have et sprogligt overskud, så man kan hjælpe dem med at have den rigtige udtale og forstå indholdet og ligesom lægge de farver i ordene, som der er brug for. Jeg
inden for opera, så er italiensk nærmest ligesom engelsk er i alle mulige andre sammenhænge. Så det er sådan et sprog, som alle sangerne skal kunne, og de vigtigste operaer er skrevet på det sprog. Det smukke ved italiensk, tror jeg blandt andet, er, at det er et meget naturligt syngende sprog. Det har været sindssygt fedt at lære, også bare fordi det er vildt blæret at kunne tale et ekstra sprog, ikke? Og komme derned, og selvom man ligesom er turist eller kommer fra udlandet, så kan man snakke med folk. Altså, det der, ja, det synes jeg er sådan, det er en super fed oplevelse. Nu har jeg været i Østrig en hel sæson, og et par gange efterfølgende, som skiinstruktør. Og der snakker jeg med alle mine kollegaer på tysk, jeg tager imod børnene på tysk og siger til forældrene, hvad vi har lavet på tysk. Jeg bor med en masse folk fra hele verden på tysk, eller Holland, Østrig, Tyskland. Fester på tysk, ja, drømmer på tysk, tænker på tysk. Da jeg var i Østrig, der var det rigtig sjovt at lære tysk, fordi man var der. Og det gav mening i forhold til, at jeg egentlig bare havde givet op i første runde i folkeskolen. Den største gevinst er, at jeg faktisk godt kan tale tysk nu. Da jeg havde fået rollen, så havde vi 2 måneder før, at vi skulle begynde på optagelserne. Så derfor så var jeg rimelig presset på tid. I starten blev jeg nødt til at lære manuskriptet fuldstændig uden ad. Altså, det gør man jo altid, men altså, sådan udenad på den måde forstod jeg også, at jeg ikke altid var helt vidst, hvad jeg selv sagde. Altså, jeg sagde ligesom bare det, der stod i manus. De har leider nicht gesehen. Det, der er det fede ved det, det er, det er virkelig at opdage, at der går ikke så lang tid, før det bliver bedre. Og man skal bare altså, tvinge sig selv til at være i det og tænke, det skal nok komme, det skal nok komme, det skal nok komme. Og så lige på et eller andet tidspunkt, så begynder det bare at flyde. Og på produktionen, der er de nærmest bange for, at jeg bliver for god til tysk. De er sådan, okay, nu skal du ikke blive bedre, fordi husk lige, at din rolle er dårlig til tysk, og det er en del af din karakter. Den største gevinst, jeg har fået ud af at kunne tale tysk, det er, at jeg har fundet ud af, hvor mange muligheder, der ligger ude i resten af verden. Altså, man behøver ikke at begrænse sig til Danmark. Det har jeg fundet ud af. Og jeg har også fundet ud af, at jeg kan bruge det til meget andet end bare den her ene serie. Altså, hvor mange døre det åbner, når man lige pludselig kan 3 sprog frem for 2 eller 1. Hvor mange forskellige mennesker, man kan kommunikere med. Og det er virkelig fedt. Da jeg vendte tilbage til København, fik jeg et job som bærsælger herinde på Strøget. Og jeg havde ikke regnet med, at skulle bruge min mandarin overhovedet. Men da der så kommer store kinesiske og taiwanesiske turgrupper gående ned ad Strøget, så tænkte jeg, hvorfor ikke også morre mig lidt med at snakke lidt mandarin selv. Og de kom helt op at køre og skulle have billeder med mig og købe næsten halvdelen af båden. Efter jeg så havde stået i et par timer, så kom der så en venlig dame ud. Og jeg troede, hun gerne ville bestille nogle bær i min båd. Men gav mig så et visitkort og spurgte, om jeg ikke havde lyst til at søge et job. Og det var så i butikken lige bagved, som så er butikken her. At det var Burberry, der så spurgte, om jeg havde lyst til at arbejde for dem. Men med at håndtere de kinesiske kunder. En særlig oplevelse, jeg havde med min mandarin, var, at jeg skulle mødes med min kærestes forældre, så svigerforældrene. Og mine klassekammerater i Taiwan, de var nervøse for deres 15-minutters mundtlige eksamen. Men de aner ikke, hvad det vil sige at have 3 timers mundtlige eksamen med sin kærestes forældre lige pludselig. For faren taler overhovedet ikke noget engelsk. Og det var ham, han var lidt skeptisk over for forholdet, så det var ham, jeg gerne ville imponere. Så det var, at det hele var på mandarin. Og de var meget høflige og snakkede meget formelt mandarin. Så jeg var nogle gange ude på lidt dybt vand, men jeg klarede mig igennem det. Og det var en rigtig god oplevelse. Den første dag, da jeg var på Copenhagen, der var det sådan, at de stort set alle i køkkenet snakkede fransk. Og det var lidt svært at finde sig selv i det, fordi man egentlig ikke rigtig forstod rigtigt, hvad der foregik. Ligesom at der er et sprog i et køkken, altså i lige meget hvor du er i verden, så er der også sådan, hvad skal man sige, køkkenfransk. Og der er det jo, altså det var noget af det første, man lærer, det jo bandeord. Det er fordi folk bander og svogler i et køkken, fordi ting går jo tit galt. Så det var noget af det første, jeg lærte. Det var meget interessant. Men lige så snart, at man tog afsted, og man ligesom fik placeret sig, og så var det stadig skræmmende, og det var meget overvældende, men på samme tid, det var spændende. Altså, det var på en god måde. Man føler sig i live, man føler sig som
man føler, man udvikler sig virkelig meget, når man er på ukendt jord, fordi du er i det, du lever i det, du oplever det konstant. Du har simpelthen ikke noget som helst valg end at optage det. Og det er for mig 10 gange bedre end at sidde i en klasseværelse. De vigtigste ting, jeg har fået ud af den her tur, det er helt klart den selvsikkerhed, jeg har fået i mig selv i at kunne tage ud og rent faktisk klare mig ud i verden i en af de hårdeste brancher og stadig komme godt ud på den anden side. I sommeren 18, der var jeg 1,5 måned i Costa Rica for at være frivillig på et dyrereservat midt ude i ingenting. En lille landsby i junglen, som tager sig af truede dyr, der har været kæledyr eller som er kommet til skade i naturen, med det formål at sætte dem ud igen. Og det var nogle lokale fra Costa Rica, som drev det reservat. Når der skulle gives informationer, var der, jeg altid bindeledet mellem de andre, der ikke kunne spansk, og de lokale. Og det var som om, at vi fik en lidt tættere relation, fordi at vi havde sproget til fælles. Også fordi deres engelsk var meget begrænset. Så det var som om, at det var nemmere at blive tætte med dem, eller danne en relation, fordi vi havde sproget til fælles. Den dør, der blev åben for mig ved at sætte mig ned og koncentrere mig om at lære et nyt sprog, det var, at jeg kunne få et arbejde i den by, hvor min kæreste boede. Spanien er ikke sådan kendt for at være sådan tosproget. Altså, de behersker ikke engelsk så godt, så du kunne ikke tage ud på det niveau, jeg var. Der var det dig, der skulle tale deres sprog, og ikke dem, der skulle prøve at forstå dig på engelsk. Men så snart jeg kom ned og skulle møde hendes familie, de talte ikke et ord engelsk. Hverken hendes søster eller hendes forældre. Og det vil sige, at jeg kunne ikke tale med med den store spanske familie, medmindre jeg kunne spansk, så den dør åbnede der også. Jamen de ting, jeg laver med kinesisk, det er, at jeg prøver at blive bedre og bedre på de kinesiske medier. Min kinesiske lærer hjælper mig rigtig meget derude. Jeg har lavet en masse sponsorarrangementer, hvor det kinesiske tale det primært går på. Udover det, så efter kampene, der er vi jo altid i den her mix-zone, hvor der er interviews. Og der kan jeg nu både tale med de engelsktalende journalister, men også de kinesisktalende journalister. Så det bruger jeg rigtig meget tid på også. Så det er mange forskellige ting. Men generelt så går det selvfølgelig ud på, at jeg skal tale med så mange forskellige mennesker som overhovedet muligt. Og gøre mig mere attraktiv i de kinesisktalende lande. Så de første par gange, hvor jeg var i Kina, efter jeg var begyndt at lære sproget, hvor jeg ligesom kunne spørge om vej og spørge ham, hvor er frugten henne, og hvor kan jeg få bananer og sådan noget der. Altså den oplevelse, hvor de ligesom forstod det, fordi på kinesisk, der er jo det her med de forskellige toner, og hvis du ikke udtaler det helt korrekt, så kan det godt betyde noget andet. Så det er selvfølgelig en udfordring, men når man så lige pludselig begyndte at få succes med det her, og de ligesom forstod, hvad det var, du sagde, så det var rigtig fedt, fordi det gav ligesom motivation til at arbejde videre, hvor man ligesom tænkte, okay, de fatter faktisk, hvad det er, jeg siger. Så du vokser som menneske, synes jeg, ved at lære et nyt sprog. Du lærer en masse nye personer at kende og kunne snakke med dem og sådan noget der. Det gør bare, at du bliver klogere. Jeg skulle udsendes til Irak med henblik på at skulle bygge bro mellem de danske soldater og de irakiske styrker. Fordi at de danske soldater var blevet bedt om at undervise de irakiske styrker i forskellige militære færdigheder. Og der skulle jeg så med som tolk for de danske instruktører. Det giver mig rigtig meget at lære et fremmedsprog, fordi jeg bliver klar over, hvilke værktøjer og hvilke redskaber, jeg kan bruge til at lære et sprog. Så de måder, jeg har lært sproget på herinde på sprogofficersuddannelsen og på sprogskolen, det har hjulpet mig senere hen, når jeg så har ville lære andre sprog. Jeg har for eksempel taget de værktøjer til mig og har valgt at lære fransk helt af mig selv, så jeg går ind og bruger min flashcards-app og indtaler ordene og hører dem for mig selv og skriver dem ned, og så går jeg og swiper til højre og venstre, hvis jeg kan dem eller ikke kan dem. Og det er bare en nem måde at finde ud af, at hvis jeg kan lære mig selv at tale et sprog flydende, så kan jeg lære mig selv at tale alle sprog flydende. Det åbner så mange døre i verden, altså der er så mange lande, hvor de taler arabisk, og det giver mig så mange muligheder, at jeg har lært det her sprog. Jobbet som korrespondent er jo altid et, tror jeg, meget dækkende. Altså, jeg skal jo kunne levere nyheder og analysere hurtigt, hvad der foregår i Rusland, og levere det til radioaviser, til tv-aviser. Jeg skal også lave lange formater, og jeg skal stort set altid lige kunne aflevere en god idé. Jeg ville være en markant dårligere korrespondent, hvis jeg var nødt til at kun forholde mig til den virkelighed, der bliver præsenteret af nogle andre oversættere. For mig er russisk et
overdrevet passioneret sprog. Det er stærkt og kraftigt. Og jeg kan huske, at jeg nogle gange har tænkt over de her folk, der synes, at italiensk og spansk, det er så sexet. For mig var det bare altid russisk, fordi det er råstyrke. Sproget er en nøgle til at kunne forstå en befolkningsgruppe. Uden sproget ville det være enormt svært for mig at kunne forstå kulturen, kunne forstå handlemønstre eller den politiske situation. Så sproget er et element i at ville synke ned i en anden virkelighed end Danmark. Jeg mener ikke, at man kan tale for mange sprog. Og det, der jo er mirakuløst ved sprog, selvom de ikke engang tilhører den samme sprogstamme, det er jo, at det er jo nemmere at lære sprog, når du kan sprog. Jamen, jeg tager til Marokko for at tale fransk egentlig, for at blive bedre til fransk. Når man studerer sprog, så er det godt at tage på udveksling for at blive bedre til sproget. Det gør jeg så. Det viser sig så, at det, hvor jeg tager hen, der jeg bor i et meget traditionelt kvarter, og der er det egentlig nok mere marokkansk-arabisk, som er belejligt at kunne. Men da jeg så lærte lidt marokkansk-arabisk, så synes jeg, det hjalp. Jeg kommer på markedspladsen med min ven, og han lægger ud med at sige noget på engelsk, ikke? Og han får en pris tilbage. Så begynder jeg på mit arabiske der, på mit marokkanske, og jeg får pruttet om prisen, så den kommer helt ned fra 300 kroner til 5 kroner. Jeg har også prøvet herhjemme i Danmark at tale lidt marokkansk, blandt andet hos slagteren, og også her virker det, altså de regner ikke mere, når en hvid mand kommer ind, og så begynder han at snakke marokkansk-arabisk, eller bare fyre en lille smule af, men det virker også herhjemme. Når jeg snakker marokkansk med dem, så åbner de sig også op på samme måde, som marokkanerne i Marokko gjorde. Altså nogle gange får jeg te, men mest af alt så bliver jeg bare mødt af venlighed, ikke? Smil og latter og altså åbenhed, imødekommenhed. Jeg tror, det største gevinst, jeg har fået ved at kunne andre sprog, det har været at åbne døren til kultur og til mennesker. Altså, jeg er blevet mødt på en helt anden måde ved at kunne deres sprog. Det har helt klart været en gave, det har det. Der er jo langt fra, at jeg slet ikke kunne tysk til at nu kan snakke det, og så til at jeg faktisk skal være skolelærer i tysk. Så jeg synes, det var så vildt, at jeg har hadet tysk, og så nu godt kan lide tysk. Så jeg tænkte, det må jeg kunne give videre til nogle elever, i stedet for, at de skal vente 5 år med at lære tysk, at de bare allerede kan starte, når de skal have det i folkeskolen. Når jeg engang er færdig, så håber jeg at kunne kombinere min interesse for matematik og statistik, som det er også det, jeg læser ude på IT-universitetet, med min mandarin, så at kunne arbejde for måske et taiwanesisk firma her i København, eller bo i Taipei og arbejde med de ting, jeg elsker, og kombinere det med mandarinen, som jeg også elsker. For ja, altså, jeg har lidt en drøm om at tage til et spansktalende land og bosætte mig i nogle år, og så arbejde som psykolog, hvilket jeg også tænker er en mulighed, nu hvor jeg er tosproget med det spanske. Hvis jeg skulle slå mig ned som psykolog i et spansktalende land, så skulle jeg helt sikkert blive meget bedre til alle mulige fagtermer, som jeg ikke kender i dag. Mit mål er at kunne fungere fuldstændig uden tolk, også i et politisk interview, og derfor bliver jeg ved med at lære russisk. Jeg har haft en russisk team i morges med en meget lang debat om fertilitetsbehandling, hvor der var nogle begreber. Nu kan jeg for eksempel både sige sædcelle og et embryo og så videre på russisk. Men simpelthen også for at holde mig selv op på, at jeg vil blive bedre til russisk. Mit eget fremtidsscenarie med kinesisk, det er at blive endnu bedre. Jeg har sat mig et mål om, at jeg vil være så god til kinesisk, at jeg selvfølgelig kan bo der og leve der, hvis jeg vil det. Og der tror jeg allerede, jeg er ved at være nu. Men jeg vil også gerne kunne arbejde der, hvis det skulle blive aktuelt. Jamen, Danmark har brug for flere unge, der kan fremmedsprog. Fordi at når man kan et sprog, så viser man tillid over for de folk, man gerne vil prøve ofte at sælge noget til. Og mange vil gerne være iværksættere. Hvis man vil være iværksætter selv til Tyskland, til det tyske marked, så skal du tale tysk. Er du iværksætter selv til det spanske marked, skal du tale spansk. Så det er altså en rigtig god investering. Hvis jeg skal give et godt råd til unge, som ser den her film, så synes jeg, at de skal prøve at lære et sprog, og så bare kaste sig ud i det. Der vil altid være en eller anden mental barriere, altså man har ikke lyst, fordi man ikke er god nok, føler man. Men de er ligeglade, altså dem du snakker med, de er ligeglade. De synes, det er så fedt, når du bare prøver lidt. Kast dig ud af det. Altså, prøv.
Hvis jeg skulle give et godt råd til unge, der gerne vil lære et nyt sprog, så vil jeg helt klart anbefale dem at tage ud og opleve nærmiljøet og være omgivet af sproget. At det er ekstremt motiverende, når man hører sproget over det hele, og man har dagligt ligesom succesoplevelser, ved man kan få brugt nye sætninger og nye formuleringer. Så det er en kæmpe oplevelse. Jeg ved fra alle mine venner på min egen alder, når jeg taler med dem, og vi taler om folkeskolen og hvordan vi lærer tysk og fransk og alle de her sprog, man kan lære, når man er yngre, så taler vi om, at vi ville ønske, at vi bare havde holdt det ved lige, eller gjort noget ved det, eller var blevet lidt bedre, eller fordi det hjælper en så meget, når man skal ud og rejse i verden og kan de her sprog, og bare lidt altså, åbner så mange døre. Udnyt de års altså, undervisning, man har på, hvad det nu er, tysk, fransk, italiensk, spansk, fordi altså, man kan bruge det til meget mere, end man tænker på det tidspunkt. Det er virkelig meget værd. Når man sidder i 8. klasse og er ved og tænker, hvad søren skal jeg bruge det her til? Jeg kommer aldrig nogensinde til Tyskland. Så forestiller lige, hvad er det, jeg gerne vil senere i mit liv? Når i den situation kunne det egentlig være ret fedt, hvis jeg kunne tysk. Og så have det med i tankerne. Sprog bider jo ikke. Det handler bare om at gøre det, kaste sig ud i det. Gå ikke glip af fremmedsprog, og lad være med at tro, at fordi du er god til matematik, så kan du aldrig finde ud af sprog. Kast dig ud i noget. Lær en anden kultur, nogle andre mennesker, en anden måde at opføre sig på. Det gør man gennem sprog. Gå ikke glip af at lære et fremmedsprog, fordi det åbner simpelthen så mange døre op til at blive en del af andre kulturer. Gå ikke glip af kærligheden, når du møder den på kinesisk. Gå ikke glip af gode priser på markedspladsen. Gå ikke glip af de karrieremuligheder, som et sprog det kan give dig. Gå ikke glip af at kunne forstå, hvad de synger i en italiensk opera. De vieni alla finestra. Gå ikke glip af nye udtryksmuligheder. Gå ikke glip af at gøre dig selv i stand til at forstå alle de andre.